Karoline, husk at være sød ved den. Nej, de små de fandt ud af, at de kan gå ud og snuse med samme græs. Ikke løfte. Den fanger dig. Ja. Den løber efter dig. Hvorfor gør han det? Den vil lege med dig. Så må du se, det er vampyrer! Nej, dog! Det er fast nu igen. Den er lavet nu. Nej, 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 nej.